rører dig ikke min hytte, din lede bastard. Jeg står jo bare ned af mine nudler. Dit fucking ninja face, mand. Og du står ikke der og spiser nudler. Fandme i med tar. Jeg smadrer dig. Har engang alle livet lykkeligt. Kysse med hinanden. De legede med hinanden. Så en dag kom en stor rød klo og slagte dem alle sammen. Jeg kan jo ikke smadre nogen. Jeg vil så gerne. Jeg kan ikke bruge min penis. Dumme klo! Jeg må fedt. En, der kan gøre alt det beskidte arbejde for mig. Ni, det er nummer 1! Hallo? Du hedkaldte mig. Jeg kunne fandme gøre det. Tag nu den grimme hat af. Ja. Jeg har et problem. Jeg kan ikke overtage verden på grund af den her elendige lorteklo. Jeg kan ikke holde for besværligt. Så her, nu giver jeg dig den her økse. Så skal du ud og smadre alle dem, du vedder. Er du det? Kom der så, din dumme ninja. Og ud og smadre alle verden. Dumme sølle. Au! Oh. Au! Hvad der? Au! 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 Det er godt at få strøg i ryggen efter 1000 år i plastik. Har du smøg? Jo, det har jeg da 2 sekunder. Moment. Cool. Værsgo. Jamen, så tror jeg ikke gratis, hvis du er genie, så må du hoste op med et eller andet. Du kan få et ønske. Et ønske? Hvad fanden vil have 2? 2 ønsker. Okay, jeg vælger 60 år til svær. Det er et ønske så. 4 stykker her. Værsgo. Hey. Værsgo. Jo tak. Det er sgu da fedt svært i kram det her, men jeg skal have flere ønsker. Hvad satan? Nu har jeg fået nok af dig. Jeg skal ud i verden og score damer. Polet genie, mand!
satans så ondt, Anita. Merete, kom hid. Hvad er der, Sætte? Er der noget galt? Kom nu bare her, din dumme kælling. Til tjeneste? Den ninja er blevet for voldelig. Gå ud og smadre ham. Ej, det vil jeg fandme ikke. Sidste gang, der brækkede jeg en negl. Du skal kraftedeme ikke sige mig mod din dumme kælling. Jeg gider ikke ud og smadre den ninja. Din dumme kælling, kom her. Au! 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 Jeg skal nok! Jeg skal nok! Jeg skal nok! Jeg skal nok! Så løb ud og fange ham. Hvad tuder for? Jeg er splittet røven. Hvad for mig svært har du det? Og du kækker ned af Douglas-græt. Nej. Jeg er blevet voldtaget af et træ. Og jeg er slet ikke den, du fik. Hvad fanden har det med at gøre, du ligger derinde? Det stod jo bare mig ved at klippe min hæk. Du skal derind. Du skal derind. Sådan. Det var cirka sådan.